Hvem er Hugo Helmi? Jamen, hvem er Hugo Helmi? Det er en ung dreng fra Aarhus, 19 år gammel, spiller musik. Det er Hugo Helmi. Har det altid ligget i kortene, at du skulle spille musik? Nej, altså jo, lidt måske. Altså, jeg vil sige, jeg har altid spillet musik. Jeg spillede musik, siden jeg var helt lille. Og så var der lige en overgang, da jeg blev teenager, hvor jeg så stoppede med at spille musik, kan man så sige, i en kort periode. Men så tror jeg, så kom det lidt igen lynhurtigt. Så jo, det har måske altid ligget lidt i kortene. Jeg har i hvert fald altid spillet lidt. Var det din far, der startede din optrædning? Ej, det var ikke ham, der startede den. Altså, jeg vil sige, han var med til at hjælpe mig med at lære at spille guitar og opfordrede mig til at gå på musikskole og så videre. Men jeg tror, at det med at tage ud og optræde, det var mig selv, der tog skridtet der. Har du optrædet sammen med din far? Aldrig nogensinde, nej. Ikke endnu. Måske en dag. Det håber jeg. Hvor gammel var du, da du skrev din første musik? Hvor gammel var jeg? Jeg var måske 14-15 år gammel, tror jeg, agtigt. Det var der, hvor jeg skrev min første sang selv. Det var en kort sang, så vidt jeg husker, men det var der, jeg begyndte sådan at skrive min egen sang. Så jeg skrev en masse vers og en masse ting, sådan, hvad skal man sige, som ikke var en hel sang før det. Men første gang, jeg skrev en hel sang, det var nok der omkring. Er det sjovt at spille musik? Elsker at spille musik. Elsker det. Det er det, jeg altid har lavet, og hvad skal man sige, det er min passion, og det, jeg bruger min hverdag på. Og ja, jeg elsker at spille. Hvad var det for en sang, du havde skrevet? Hvad siger du? Hvad var det for en sang, du havde skrevet? Jeg har skrevet vildt mange sange. Jeg vil sige, det store hit, den hedder Please Don't Lie. Det er det nummer, som de fleste mennesker kender bedst. Men jeg har skrevet en masse sange, og en masse andre sange også. Og der kommer en masse musik igen. Noget nyt musik snart også. Hvad er dine forventninger til at spille her på Sølund? Jamen, mine forventninger er en masse glade mennesker. Og så at vi selvfølgelig leverer et kanonshow, mig og drengene derom. Og jeg glæder mig bare super meget til at spille. Jeg håber, det bliver en god koncert. Det er sikker på, det bliver. Jeg håber, folk er glade og klar på feste. Hvordan ser fremtiden ud for dig? Forhåbentlig god. En masse nyt musik og en masse nye koncerter. Og så ellers bare ud og være ung og slappe af og nyde livet, tror jeg. Og spille sammen med din far? Det håber jeg. Du skal have mange tanker for din interview. Det var så let, du. Det er en fornøjelse.